Ja, jeg vil gerne fortsætte lidt med nogle af de centrale værktøjer i Illustrator. Og da julen nærmer sig, tænkte jeg, at nu skal vi prøve at lave lidt juleeksempler. Måske noget, vi kan bruge til at lave et julekort. De tre første værktøjer, jeg gerne vil vise jer, det er det her med gradienter eller det der hedder en mesh tool eller en 3D effekt. Og I kan se øh, her, øh, alle tre handler egentlig om at man begynder at få lidt struktur, lidt lidt, lidt dybde i øh, i de her ellers normalt sådan ret flade Illustrator objekter. Så øh, lad os hoppe ind i det og øh, lad mig starte et, øh, et et nyt, skal lige her et nyt artboard, og jeg har lavet et øh, 1000 gange 1000. Uh, og jeg holder mig i RGB i dag. Uh, og jeg tror jeg lige at den her op til 300. Sådan, og så siger vi create. Så nu uh, har jeg fået mig et uh, nyt artboard. Um, når vi nu arbejder med uh, gradienter. Jeg tænker nu. Uh, det er jo jul, så lad os lige starte med at give det en, uh, en baggrundsfarve. Um, og hvis jeg nu. Uh, Øh, vil øh, lave en fyldfarve på, på min baggrund her, jamen så kan jeg selvfølgelig øh, vælge farve. Da, da. Men jeg har altså også mulighed for, hvis jeg øh, zoomer ind øh, på dette lille område her ved siden af, så kan jeg, se, så, så kan jeg altså vælge, at det her, øh, det her objekt skal have en gradient som øh, fyldfarve. Og når jeg trykker på den, jamen, så, så kommer der sådan en standard gradient op her. Um, som I kan se, så kommer der også et sådan en gradient vindue op. Og øhm, ja, kommer der nogle andre vinduer også? Dem tror jeg simpelthen lige jeg vil øh, lukke her. det. og øhm ja, så var det der. Nå, no, det gør ikke så meget. Nå, no, men gradientvinduet her, det, det, har sådan en lille slider, som viser, hvordan gradienten den, den forløber. I kan se, at den går fra, fra sort til hvid. Så hvis jeg nu klikker på den, ene, den sorte prik her, så har jeg jo mulighed for at, at, ligesom at vælge farve på den gode gamle måde her. Jeg tror faktisk, jeg vil have en lidt mørk blå, sådan. Og så kan jeg klikke på den hvide prik herhen, og så sige, okay, så skal jeg have en, en lidt lidt lysere blå. Der, sådan. Så får jeg sådan lidt et, et spil et farvemæssigt. Sådan, ja. Øhm, lige nu er det jo en lineær gradient. I kan se, den går fra højre til venstre. Hvis jeg nu klikker på det her punkt heroppe med, øh, så jeg kan ændre det til en øh, radial gradient, så øh, skal lige fange den, sådan. Så kan I se, så bliver det altså sådan, at øh, den ligesom øh, den sender, og jeg kan trykke på gradientværktøj, så kan jeg næsten ligesom se, at den starter herinde med den lyse, og så øh, via en cirkel her, så går det ud i den øh, mørke. Det her gradientværktøj, det er jo rigtig smart, fordi det kunne jo godt være, at lige nu vil jeg faktisk gerne have, at den ser sådan her ud, men hvis I nu vil have det til at være gradieret fra et andet sted, så kan jeg altså klikke og trække, og så kan jeg faktisk manipulere denne her gradient, så den ligesom får forskellige forløb, alt efter hvad jeg nu skal, skal bruge i, i det, jeg sidder og arbejder med. Men lige nu vil jeg egentlig bare gerne have den fra midten, og så ser jeg ud sådan her. Jeg kan også lige klikke her. Hvis jeg vil, jeg vil nemlig godt have den lidt mørkere ude i kanten, sådan. Fint. Så er vi, oh, se, og der kommer jeg til at klikke samtidig med, at jeg havde gradientværktøjet aktivt. Det vil sige, så nu laver den en gradient. Det, hvor jeg klikker, det vil jeg ikke undure det, og så skynder jeg mig at tage den øverste pil. I mit lille eksempel her, vil jeg jo så bygge nogle ting ovenpå, så det jeg gør for at holde styr på tingene, så, så tager jeg altså lige mit objekt, eller objektmenuen her, og så går jeg ned, og så har jeg den, der hedder Lock, og Lock Selection. Og så, fordi så er den låst, det vil sige, når jeg nu begynder at bygge ting ovenpå det, så får jeg ikke fat i det her baggrundslag hele tiden. Godt. Um, Nå, nah. for at lave øh, en, øh, og det er jo en julekugle, jeg skal have fat i, så, øh, så jeg vil starte med at lave en ellipse, eller en cirkel. Og når jeg nu gør det, så kan I se, så har den faktisk husket, hvad for en, øh, en fyldfarve, øh, jeg havde gang i sidst, Um, og, øh, og det er så den samme, så den er identisk og det ser i øvrigt meget sjovt ud men hvis jeg nu igen klikker på mit gradientværktøj, så dobbeltklikker den lige fordi, så får jeg altså den her øh, lille menu op som øh, som giver mig mulighed for, fordi det er jo en julekugle, så jeg skal altså have fat i, i de røde farver i stedet for, jeg kan også lige vælge den ind her og sådan og en. Så jeg tror jeg skal have den så lidt lidt mørkrød i, i kanten for ude øh, øh, og så en øh, jeg kan også tage, der sådan en lille palet her, jeg kan tage, så der ligger der lidt, en lille håndfuld prædefinerede farver, og så kan jeg jo vælge en lidt, lidt lyserød, sådan der. Ah, det kan godt være, at jeg skal tilbage, og så lyste den en tand mere, sådan. Sådan. Um, sådan. Så kan man igen fornemme, at nu er der altså lidt sådan en, en dybdestruktur i den. Hvis jeg nu, nu vil jeg jo gerne have ligesom, at den har sådan lidt et højlys-effekt, Så jeg tror egentlig, at jeg prøver at trække den ud lidt, eller jeg tror faktisk, at jeg prøver at lade det her. Sådan, så kan I se, så hvis jeg nu lige klikker væk, øh, så kan man se, så, så har den lidt sådan en fornemmelse af, at den ligesom er, øh, at den har lidt, lidt dybde i sig. Jeg klikker lige igen, og så, jeg tror simpelthen, at jeg vil have en, øh, jeg tager en hvid. Sådan. Øh, det bliver jo så lidt meget hvidt her, men så kan jeg altså tage den her lille midterslider, og så sige, okay, det skal i højere grad være sådan der. Og Er der lidt væltsinde med de farver her? Så. Sådan, sådan. Se, så på den måde så har jeg fået lavet en en kugle der ligesom har lidt, lidt 3D effekt. Hvis jeg nu vil gøre lidt mere ud af det, så kan jeg faktisk trække den her ind og så hvis jeg, kan jeg sætte et tredje gradientpunkt ved ligesom at trykke neden under øh, denne her lille slider og så hvis jeg nu dobbeltklikker lidt på den og så så har jeg faktisk en en mørk. Ja, nu skal jeg selvfølgelig have valgt mit en kugle her, eller så til, oh, øh, en. og så lige, klikker jeg igen for at få et nyt punkt på, og så vælger jeg en mørk. Så får jeg måske lidt mere øh, dybde effekt i det. Sådan. Og det sidste er, at jeg vil vælge min stroke, og så vil jeg tage den røde streg, eller øh, vælge, at der ikke er nogen stroke, det vil sige, så nu står den altså som en, som en fin kugle. Det sidste, jeg vil, det er, at jeg vil, øh, jeg laver lige en lille, sådan en lille holder. Og I kan se her, at den, øh, den giver mig stadig gradient. Hvis jeg allerede nu kan jeg sige, at jeg vil måske gerne have, at den skal være øh, ikke en cirkulær gradient, men en lineær gradient. Og så øh, hvis jeg nu giver den lidt... Skal vi tage de her forfag her lidt... Øh. Så, det vil den ikke. Jeg prøver det igen. Nå, mm -hmm. ja, så lidt orange farve, og så sådan her. Og også lidt til den orange side. Sådan. Ej, den her skal lidt ind i midten. Sådan der. Og så trækker vi den her ud. Sådan. Så nu har den altså lidt ligesom, sådan lidt, at den ser ud som om, den har lidt, lidt, lidt 3D-effekt på. Um, afslutningsvis så vil jeg gerne have en uh, ring, som, uh, som kan hænge i. Så jeg laver en, en cirkel. Uh, og den husker jo igen, at fyldet er en gradient. Men i forhold til cirklen her, så tror jeg faktisk, at jeg vil, uh, jeg vil lege lidt med en stroke, fordi den skal jo have hul i midten. Det vil sige, at jeg går herned, og så swapper jeg lige forgrund og baggrund. Sådan. Eller... Det er jo ikke forgrund og baggrund. Uh, det er stroke og fyld så hvis jeg nu siger okay, men den her gradient, det skal nu faktisk være min stroke. og så man kan ikke se det så meget lige nu, men hvis jeg så går over i mine egenskaber herovre, Og så siger jeg okay, jeg gør den lidt tykkere, så kan jeg faktisk se, den har det der gradientspil i sig. Og hvis jeg nu så jeg laver den om til en cirkulær gradient igen og tager gradientværktøjet, og så tror jeg, jeg vil prøve at lave oh. altså ah. Har jeg, da, da, da. Så er der jeg gradient, det vil den ikke, Godt, så må jeg lige uh, se, nu har jeg i hvert fald min, uh, min, min kugle her, uh, det er meget, det driller mig med den her gradient, mm, jo, der, ja, jeg har fået, jeg kan jo meget godt arbejde med den her. Så det jeg gerne vil, det er ligesom at have den her, her højlys effekt til at komme frem inde i, i ringen her. Sådan jeg klikker jeg lige væk. Boom. Så har jeg faktisk lidt øh, øh, den effekt, at den ligesom øh, også har sådan lidt 3D til sig her. Sidste ting, det er, øh, jeg skal vil have lipsen, den skal lige ned under min lille mount her. Det kan faktisk være, at jeg skal have den her ovenpå. Sådan. Um, og så kan jeg lige vælge det hele. Og så kan jeg trykke Command eller Ctrl G, og så har jeg en gruppe. Og så kan I se, så har jeg altså min julekugle klar, så jeg kan lave en glad juledekoration her.